Hej vennen, så er vi i dag, at vi igen sammen med Andreas. Og denne gang har jeg faktisk ikke fortalt, hvad vi skal lave i dag til Andreas. Og i dag skal vi lave... Vi skal bygge både til, at kan sejle. Bygge challenge. Bliver det en god dag? Jeg ved du godt, jeg er elendig til. Ja, bare roligt. Vi har rigtig mange søm og skruer og træ heromme. Så henter lige tingene. Andreas, lige i gang med at få det, vi har fundet. Jeg har fundet de her stykke træ. De her skruer. Og to hamster. Og en sav. Så Andreas, skal du bruge... Du skal tage noget træ derinde fra. Men jeg har taget noget træ. Men... Hvordan har du tænkt dig at bygge den? Jeg tænker at tage et eller andet gummi her og så nedenunder også. Så tænker jeg, at tage nogle snore, og så lægger jeg noget ovenpå. Der til, ja, vi skal i gang med at bygge! Okay, så får den her hammer, så får den her. Jeg tror, jeg skal ind og have noget mere træ. Jeg tager lige med. Jeg havde kun en lille bitte plade før. Jeg prøver at tage den her. En trekant. Den tænker jeg bare, at jeg kan lave noget finurligt. Og så er det over. Jeg er også lige, fordi vi skal jo lige have blyanter. Fordi det virker jo kun blyanter. Det er ellers kommer vi i hvert fald ikke til at lave den godt. Det var stort. Det var kun den her trækken, der skulle bruge. Der er mere. Du kan også bruge dem her. Men de er jo tykke. Jeg skal have dem over. Jeg skal bruge noget tyndt. Andreas, no. Uanset hvor vægten er på en båd, kan den sæk holde væk. Men så skal jeg lige have noget mere træ. Okay, jeg tror ikke, det er sandt, det han sagde. Skriv i kommentaren, hvis det er sandt, for jeg tror det ikke. Elver like eller noget, hvis det er sandt. I don't know, hvad jeg skal gøre. Den her er meget god. Den tager vi op. For den skal faktisk lige en lille mere af. Så. Nu skal jeg bruge den her. Fordi han sagde jo noget, som jeg tror passer. Den der her nu. Og jeg er sådan set klar. Nu fik jeg vist lige noget mere træ. Hvad? Vi er lige tilbage igen, fordi ombart stopper min telefon med at filme. Ja. Men vi er i gang med at bygge. I hvert fald jeg. Ja. Stop nu med at falde på min ben! Det her, det kommer til at gå fucking dårligt. Jeg tror, det bliver dårligt også for mig. Jeg tror, jeg skal have noget gummi måske. Jeg er ikke god til at bygge. Jeg kan heller godt snart bygge nogle gange, men det med min far. Jeg tænker også, at jeg skal have noget gummi på et tidspunkt. Har vi en skruemaskine?
Ej, så står banken nu. Så skal der bankes. Med hammer. Husk ikke at hamre i bordet. Jeg vil hamre på mine egne fingre. Okay. Vi klipper lige. Altså Martin kan godt finde ud af at hamre mærke. Jeg kan ikke engang komme et lille bitte søm i. Den der lille bitte søm kan jeg ikke finde ud af at hamre i. Jeg har brugt mega lang tid. Nu er jeg kommet lidt længere med det her dumme søm. Dumme søm. Jeg har været en spaner, og har fået det igen. Jeg har fået det i. Heldigvis har jeg fået en skruemaskine nu. Så det går lidt bedre for os. Sådan der. Andreas har det helt bedre med skruetræk. Ja, det går meget nemmere nu. Ja. Klipper lige til, vi er blevet lidt længere. Vi har fået lov til at bruge min fars boremaskine. Meget bedre. Med hjælp af skruemaskinen, så har jeg fået alle det her ned. Alle mine skruer har jeg fået ned. Og nu sidder det bare perfekt. I stedet for, vi skal hamre i tusinder. Alle mine skruer, men vi klipper lige indtil jeg kommer. Prøv at se, hvad jeg har lavet nu. Jeg har fundet sådan et tyk brad her. Men jeg tænker, der kan være op ad vejen hernede. Og så ligger noget gummi her, som kan flyde måske. Og Martin, han står sagde. Det var det. Jeg klipper lige. Og jeg har fået nogle flere skruer i. Okay, så er vi tilbage. Jeg har lavet det her. Den her. Det her. Og Andreas, han er kommet så langt her. Okay, nu sætter vi bare den til nu, hvor den står der. Jeg kan også bogstaveligt talt se os arbejde. Sandpapir. Vi sætter et nyt skær. Hvor den anden hammer, fordi den her hammer ikke kan ikke gøre det. Vi er lidt tilbage nu. Jeg har lige fået skæret det her over, som tog mega lang tid. Det er fordi, at jeg skal lade sådan en her. En spids til båden. Lars, hvordan synes du, det går for dig? Altså, min ligner altså ikke en båd. Min skal mere være en tømmerflåde. Så, jeg er færdig med min. Nu venter jeg bare på Martin. Og han prøver at lave en båd, og jeg har som sagt lavet en tømmerflåde. Og nu har jeg brugt det her, som det her flyde. Og så er der bare kommet op med skruer på. Og så kan se herinde, der er lidt øl. Fordi at det gik lidt galt et par gange. Oh god, den der den også lidt. Det er gået galt. Men
så længe, at den holder bare lidt endnu. Så er alt det klar. Ja. Så er vi klar igen, fordi den klaptors der, han troede, han skulle slukke telefonen. Så prøv at se. I kunne godt huske, den her den gik jo lidt dårligt på mig, så nu bruger jeg bare en helt ganske normal hammer for ham lidt i. Det er Martin, bruger brugmaskinen. Det er jeg, hvad jeg tid på at gå med. Nu er jeg bare hammer lidt. Jeg tror snart, at din den er krullet færdig, mamma. Ja, jeg skal bare lige have lavet de der dumme vinduer. Nu behøver jeg ikke gå op i detaljer. Det her det er jo bare vores prototyper. Der går man ikke op i detaljer. Ej, det var flot sagt, MF. Er den i gang? Yep. Jeg kom ikke. Vi er klar nu. Nu skal vi til. Jeg har bygget min Andreas'. Okay, vi går over til stedet. Andreas har bygget sin. Så Martin han hjælper mig med to skruer. Ja, så har han bare brugt det resten. Ja. Yeah. Tror du, det virker? Yep. Jeg tror, det bare går galt. Var sådan, det her, du bor. Jeg tror faktisk, min dåse fungerer. Det kan jo godt være, at din dåse, det holder den op. Jeg vil gerne se dig starte, André, fordi vi er kommet til stedet. Okay. Alt her tror jeg, mine fingre bliver med, fordi jeg dåser på. Er du klar, Heine? Jeg hedder sgu ikke Heine. Vil du sige, hvad? Er du klar, Heine? Ja. Andreas? Gør lige sådan her. Den flyder! Ja! Yeah! Bliver den ikke holdt op sådan der? Den synker! Her og imellem! Synker den? Jeg tror, at den bliver holdt op på en måde. Synker den? Den der dåse derude, den er bare helt død. Du har bare en skrue, jeg tager op. Den ligner en. Det var ikke mig, det var af, jeg tog træet, og så gjorde der et eller andet. Vi prøver lige den anden side, guys. Du er bedre. Den der var du er bedre. Den synes jeg, du er meget bedre. Men den her side her, den er lidt ustabil. Rest, nu skal den op, nu er det min tur at hoppe. Hvad sker der, hvis man trykker lidt på den? Går den så op nu? Hvad tror I? Ja, den gik op! Den er flot! Nu er det min tur, nu drøbber den bare. Andreas, bare smid den på jorden derovre. Jeg synes bare, du må gerne tage den med hjem. Nej, det tror jeg ikke, jeg skal. Okay, nu er det min tur. Med et lille problem her på bunden. Kommer du, André? Android? Ej, det skal jo overhovedet ikke kæmpe. Det kan du have love dig. Den flyder. I ligger. Jeg har ikke hænderne på, men I ligger så lige her på den. Den flyder seriøst, guys. På den anden side. På den anden side. Jeg tror, det var en god idé at tog dem her på. Og så ny. Andreas, vil du prøve at lege med det her? Prøv at vende den om. Nu vender vi den lige om. Ja, det ligger sådan. Den holder sgu da også i. Ja, men hvad for en synes du er bedst, mig og Martins? Skriv i kommentarerne.